I denne video vil jeg vise, hvordan systemet reagerer på en væske med højere viskositet end vand. Da honning jo har en væsentlig højere viskositet end vand, er dette mere repræsentativt. Højere viskositet betyder langsommere flow. Derfor vil man typisk skulle øge KP og mindske TI, når viskositeten stiger. På den anden side vil en fyldspand presse honningen hurtigere ud af spanden, og her vil KP skulle reduceres og TI øges.